Jeg synes jo, at banebranchens kongres er en god mulighed for en gang om året at møde det store netværk, der er omkring jernbaneprojekterne i Banedanmark. Og det er jo alle de folk, der er involveret, der kommer her. Det er jo lige fra planlæggerne til de studerende, til dem, der udfører projekter og for driften. Så jeg synes, det er en unik mulighed for at være sammen. Der er en studielinje ude på DTU, der handler om jernbaner, og vi har fået et center, Railtech DTU, op at stå. Og hele vores mål er at brede det ud, så ikke kun dem, der læser jernbane, men også dem, der læser bygning eller noget andet, de får interessen for jernbane og tænker, her er det spændende at tage nogle fag, det vil jeg faktisk gerne arbejde indenfor. Det er vigtigt, at vi har de studerende med, så at de også får et indblik i vores branche og opdager, hvor spændende det rent faktisk er at arbejde med jernbane. Vi har valgt at specialisere os inden for banebranchen, fordi det er en branche, hvor der sker helt vildt meget lige i øjeblikket. Der er rigtig mange spændende projekter, der kører, og nu når vi er blevet færdige, har vi også selv prøvet at være med på mange af de her projekter. Det er rigtig spændende at arbejde inden for branchen. Og det er nogle kæmpe store projekter med sådan rigtig mange grænseflader til en hel masse ting, og sådan, så det er sådan ret kompliceret, og det er det, der gør det sjovt at være en del af det. Bare det at være her og lære en masse mennesker at kende, det giver nogle større jobmuligheder. Vi har skrevet speciale i samarbejde med DTU, og så havde vi vejledere ude i Rambøll. Og i forvejen der var vi begge to studentermedhjælpere i COVI og i Sweco, så det har nok ikke sådan hjulpet os til at få et nyt job, fordi vi blev begge to sådan ansat fast efter, at vi afleverede specialet. Men for andre, som måske ikke har et studiejob, er jeg helt sikker på, at det vil gavne at skrive i samarbejde med en virksomhed. Ja. Banekonferencen, den understøtter sådan sammenhængen i hele banebranchen. Og det er sådan set lige fra studerende til dem, der arbejder med det, og til dem, der beslutter i den sidste ende, politikerne. Det er helt klart. Det er jo banebranchens formål. Det er at understøtte, at vi får uddannet nogle baneingeniører. Og når de lige pludselig ser, at der er sådan et forum her, hvor de kan komme og høre mere om det, så giver det er jo også en fantastisk lejlighed til at få trukket nogle af de kloge hoveder på læreanstalterne ind og få dem til at interessere sig for vores branche.